Hej og velkommen til en gennemgang af saldolisten. Saldolisten viser alle fakturer, der er åbne i dit økonomisystem. Nødvendigvis ikke saldoen, du har i dit økonomisystem, men antal fakturer, der står åbne, og som ikke er sendt til inkasso, og som ikke er afsluttet opfølging for hos Hukas. Herinde kan man se, hvilke fakturer, der er sat på ikke ryg. Man kan også se, hvilke debitorer, der er sat på ikke ryg. Her for eksempel op til venstre kan vi sige, vi skal gerne vise alle. Hvis der er en debitor, vi ønsker at sætte på ikke ryg, kan vi gå ind på debitoren, vælge ikke ryg, tryk på gem, og vi kan se her, at den har fået en lysegrå farve, så vi kan ændre den her. Hvis en faktura står på ikke ryg, er den mørk, og vi har mulighed til også at sætte den på ikke ryg frem til en dato. Angående afvigelse, så siger den, hvor mange dage over forfald en faktura er. Man har også minusdage, altså dage til fakturen forfalder. Og det her giver en enkel oversigt over, hvordan den står til. Så sidste ting, det er forfaldsdato. Forfaldsdato kan man ændre herinde, om det ikke er sendt rykker ud. Ændrer du det i dit eget økonomisystem, vil vi også fange det op. Men kun for de sager eller fakturer, der ikke er sendt rykker på. Så det var det hele. Hej!